og velkommen til fjerde video-update her for mit projekt i Brasilien. Den her update er ikke et kronologisk indslag i rækken, men det er sådan set en opsamling på en USP-workshop, som jeg kørte sammen med drengene her for et par uger siden. Men det var en ret interessant proces, og den kunne jeg rigtig godt tænke mig at indvie dig i. Som tidligere nævnt er det her jo ikke kun et SEO-projekt. Det er i høj grad et projekt, der handler om at skabe en ny og bedre identitet for sitet og for produktet. Og som de trofaste læsere ved, så er jeg optaget af at arbejde med USP'er, Unique Selling Propositions. Og så benyttede jeg chancen for at køre den her workshop med drengene, for at få styr på nogle af de helt basale marketing one-on-one ting. Og i mine øjne er det helt essentielt, at man kender sit produkt og sine ydelser, og at man kan definere, hvilke aspekter der er generiske salgspunkter, og hvilke der er unikke salgspunkter. Og det er jo temmelig vigtigt, især på nettet, hvor der er så høj konkurrence, og hvor man faktisk bare lige er et klik væk fra den næste butik. Så det er ret vigtigt, at man kan skille sig ud fra konkurrence med nogle unikke punkter, frem for bare at snakke om at tilbyde nøjagtigt det samme som alle de andre. Processen vi kørte var egentlig rimelig simpel, altså i al sin enkelhed gik det ud på, at jeg satte mig sammen med drengene, og så fik jeg dem til at køre igennem alle de forskellige salgspunkter og alle de forskellige features, og så oversatte vi dem til fordel, altså det man egentlig får ud af at bruge de her forskellige features. Igen en marketing one-on-one øvelse, og det vi så til sidst gjorde, det var, at vi gennemgik alle punkterne, og så filtrerede vi dem for at finde ud af, hvad der var generiske salgspunkter, som alle de andre tilbyder, og hvad der egentlig var unikt for sitet her. Og jeg har taget Jens med igen, fordi at, jeg synes, det kunne være interessant at høre lidt om, hvordan han oplevede processen, og hvad han synes, at virksomheden har fået ud af den her proces. Så Jens? Jamen altså, det var super spændende, en lille workshop. Vi kender udmærket USP'er. Jeg har været interesseret i at få vores USP formuleret i lang tid, men hver gang vi har forsøgt, så synes jeg så, at vi ligesom stirret os blind på det. Det er som om, vi kender produktet for godt selv, eller vi har sådan en ret fast idé om, hvad det ikke er. Derfor så er det altid fedt at få noget outside feedback. Jamen altså, jeg synes, metoden var bare så enkel og så effektiv. Altså bare få listet alle features i sig selv er jo nok en god øvelse at gøre i hvert fald en gang om året, men bare lige for at få et overblik over sin egen virksomhed. Men det der var spændende, det var virkelig så skulle sætte fingeren på, hvilke af de her features der så var unikke i forhold til vores konkurrenter. Og vi er i en branche, hvor der er flere hundrede konkurrenter, så det var rimelig konfronterende, fordi at vi havde en 40 features listet, men der var kun 2 af dem, der var unikke, viste det så at være. Ja. Så baseret på de 2, heldigvis, så kunne vi så komme op med et USP, som jeg er rigtig godt tilfreds med. Cool. Og det kommer vi til at bruge nu her også fremover i markedsføring og så videre. Jamen det gør vi helt sikkert. Altså på sin vis, så snart det er defineret, så virker det helt vanvittigt, at det ikke har været defineret før. Heldigvis så ved jeg, at vi er i selskab med langt størstedelen af virksomheder, der ikke ved, hvad deres USP er, så det er det eneste, jeg kan trøste mig med. Men vi har allerede brugt det. Vi er i gang med et uafhængigt af det, der er vi i gang med et andet parallelt projekt om, hvor Rightwork, hvordan det skal se ud om et år fra nu af. Der har vi en lang række idéer, alt for mange idéer, til at vi kan implementere dem alle sammen. Men så ved at have et USP ved siden af, som vi kan sætte tingene op imod, så kan vi se, er det her noget, der støtter vores USP, eller er det noget, der ikke gør. Så det har allerede været et simpelt værktøj til at filtrere i de idéer, som kommer op, og som vi skal til at vælge, vil vi investere det, eller vil vi ikke investere det. Så ja, vi har allerede brugt det. Fedt. Cool. Jamen, tak fordi du var med, Jens. Og tak fordi du kiggede med. Jeg håber, at det her lille indslag kan give dig noget inspiration til selv at arbejde videre med at finde dine USP'er. Så kig med igen i næste uge. Hej.